Luk lige vores gruppe op på Facebook. Det er den her kronik om flygtninge. Nu får I 15 minutter til lige at skrive seriøst debatindlæg. Og så stemmer vi om, hvis indlæg der er det bedste, som I så bruger fælles, når I skal skrive diskussionen i jeres kronik. Det debatindlæg, vi skal skrive på Facebook, skal det være vores egen holdning? Ja, det var tanken. Hvis nu mit debatindlæg vinder, fordi der er flere stemmer på, skal alle så tage min holdning med i deres diskussion? Ja, det var en god pointe, så se at få skrevet klart, godt og tydeligt. Vi skal bruge Facebook til at diskutere og til at stemme om bedste debatindlæg. Det er en fed måde at bruge Facebook på, synes jeg. Jeg lærer bedre, når jeg selv skal tage stilling til noget.